Jeg har valgt at tage til Made in Denmark, fordi det er meget, meget sjældent, at der bliver afholdt så store golfturneringer i Danmark, og jeg har lyst til at se de bedste spille. Og når det så endelig sker på dansk jord, så gælder det bare om at komme med. Jeg tager afsted sammen med nogle venner fra golfklubben. De har faktisk givet mig et gavekort. Men hvis jeg ikke havde fået det, så havde jeg nok købt det alligevel. Og vi regner med at tage ud og spille en runde golf inden lokalt, og så tage ud og se selve turneringen bagefter. Det glæder vi os meget til. Hvis jeg skal vide noget om Made in Denmark, så går jeg typisk ind på nettet og simpelthen søger. Made in Denmark har jo sin egen hjemmeside og Facebook-side, vist også, og så videre. Det er der, jeg sådan starter. Og ellers så er der på teatime.dk står der nogle gange noget. Det er sådan på den måde, og når andre venner deler noget på Facebook, så er det også der, jeg ligesom finder frem til det. Jeg bruger primært Facebook og LinkedIn. Det er sådan de to primære sociale medier, jeg bruger. Jeg er også på Twitter, og der følger jeg en del sådan kendte golfspillere, og følger med i, hvad der sker der. Jeg er ikke selv aktiv. Den måde, jeg tror, jeg kommer til at bruge de sociale medier på under Made in Denmark, det er at forestille mig, at jeg tjekkede ind for at fortælle, så nu er jeg her, er I ikke bare misundelig? Eller tage et billede af, her står Thomas Bjørn, den slags information. Det er faktisk, i det tilfælde vil jeg faktisk dele modsat til dagligt, fordi det er noget specielt. Og ellers så vil jeg nok bruge det også som sådan en nyhedskanal. Altså forestil mig, at jeg gik ind på Made in Danmarks Facebook-side og fulgte med der. Og hvis der er nogle andre venner, det forventer jeg, der er til stede, så vil man jo nok forbinde sig til hinanden der, mødes. Den type event, som Made in Denmark er, det passer meget godt med, hvordan jeg holder ferie. Det er ikke min primære ferie, men typisk tager jeg et par gange om året afsted til for eksempel en golftur til udlandet, eller tager til en andet event i en forlænget weekend. Og så det passer meget godt med, hvordan jeg ellers holder ferie. Og sørger for at finde noget overnatning lokalt osv. Jeg kender ikke særlig meget til området. Jeg har været der før og spillet en runde. Men ellers så er det et ret nyt område for mig. Det jeg kunne forestille mig, at vi gjorde, når vi tog derop, det var ud over at være på golfbanen, og så golfturneringen er slut, så finder man et sted at spise, og får noget godt mad, og måske en øl mere, og så er det sådan set hjem og klar til næste dag. Det er sådan der, det jeg kunne forestille mig, at vi gjorde lokalt. Jeg kender ikke restauranter og sådan noget i området, men det kan man jo finde på nettet. Altså, hvis det var sådan, at man fik noget information om, hvad der var i nærområdet, hvis jeg kunne undgå at skulle køre til Aalborg, så hvis jeg nu fik en folder eller et eller andet, eller hvad sker der i nærområdet, så det ville jeg da helt klart kigge igennem. Fordi når golfturneringen er færdig der ved 4-5-tiden, eller hvornår det nu er, så er man jo ikke klar til at gå i seng. Og hvis man kan finde noget lokalt, hvor der ser ud til at ske nogle ting og sager, så vil jeg da helt klart undersøge det. Hvis jeg skulle finde sådan noget information, så jeg vil nok tænke lidt over det inden. Jeg kunne godt forestille mig, at jeg lige tog iPad'en frem og lige surfede lidt. Men på selve dagen kunne jeg godt forestille mig, at der blev taget nogle beslutninger. Nu er vi jo en flok, der skal afsted, og vi skal ikke have alt for meget planlagt heller. Så der kunne godt blive taget nogle beslutninger, når vi først er nået frem. Og så skal man jo finde det på nettet, eller frem med mobilen, eller sådan noget. Jeg glæder mig til at komme op og se alle golfstjernerne, se det gode spil. Og jeg glæder mig selvfølgelig til at være sammen med en masse mennesker. Og så, når så turneringen er slut for dagen, så skal vi ud og hygge os. Og der
glæder mig helt klart til at se, hvad det er, det lokale liv kan tilbyde.